sæsonen sagde Næstved farvel til en række stamspillere, blandt andre målmand Ole Kær, men erstatningen Kim Brodersen har vist sig at leve flot op til sin forgænger. Og det er på et mandskab, hvor sammenholdet er blevet bedre af klubbens dårlige økonomiske situation. Ja, vi var jo faktisk til møde alle spillere, og vi fik at vide, at vi skulle gå ned i løn og sådan noget. Så blev vi enige om spillerne imellem, at hvis vi gjorde det rigtig godt og gav det en skalle, så kunne vi få et overskud ud af den her klub. Og det er vi faktisk med til at dele, hvis det skulle gå hen og blive et overskud. Det er det, der giver gejsten. Ja, også det blandt andet. Også det, men også det, at det er sjovt at spille fodbold stadigvæk i dansk topfodbold. Ikke? Som i dag, hvor vi regner med at få en masse tilskuere herude. Dejligt sommervejr, så prøv på at virkelig yde noget godt, så tilskuerne kommer igen. Næstved i de grønne trøjer gjorde deres til en god hurtig start for øjnene af 5.000 tilskuere. Der er spillet 30 sekunder. Henrik Frimand kaster indkast. Og inden for en mål er det Alex Nielsen, der er tæt på. To minutter senere er det Vejles tur. Høg nummer 12, Sten Mikkelsen. Herlige driblinger, men heller ikke han har heldet med sig. Frispark til Vejle efter 25 minutter, der på nær de to første chancer tidligt i kampen har været temmelig begivenhedsløse. Med nummer 10 er det Preben Elkær. Men det skulle tog Kim Brodersen sig altså af. To minutter senere, Næstveds Thomas Madsen til Henrik Frimand. Vejles John Larsen kommer imellem og lægger tilbage til Peter Kær i målet. Knap så godt går det med John Larsens næste tilbagelægning. Den kommer her. Alex Nielsen udnytter sit hurtige antrit og kommer imellem, og så står det 1-0 til Næstved. Peter Kær laver egentlig straffespark, men dommer Kurt Sørensen lader fornuftigt fordelsreglen tælle. Preben Elkær vendte for en uge siden tilbage til Vejles hold, men han er stadig ikke helt i topform. Det var ikke hans dag i dag, og her så vi en voldsom tackling udført af Preben Elkær mod Næstveds Alex Nielsen. Temperamentet er det samme som før. Og et gult kort til Preben Elkær. Men Næstved-spillerne var heller ikke blide ved Preben Elkær. Det kommer der et eksempel på i det Vejle-angreb, der starter her. Det er Søren Christensen, der nedlægger Preben Elkær. Og som indkasserer en advarsel for ulejligheden. Så til anden halvleg, hvor Preben Elkærs private dyst med Næstved-spillerne fortsatte. Næstveds nyerhvervelse Lars Jakobsen fælder Preben Elkær ulovligt og provokerer måske lidt ved ikke at fjerne sig. Det reagerer Vejle-spilleren sådan på. Det var der nok mange dommere, der havde givet udvisning for. Men Elkær slipper. Til gengæld vælger træner Ebbe Skovdal et par minutter efter at tage Elkær ud. Han ved, at der ikke skal meget til, før det røde kort kommer frem. Anden halvleg var kendetegnet ved et konstant Vejle-pres. Langt størstedelen af tiden var bolden på Næstveds banehalvdel, men sjældent var det rigtig farligt. Til gengæld gav det huller i den modsatte ende af banen. Det er et godt ryk af Lars Jakobsen, finder Alex Nielsen. Men John Larsen får taklet. Så er anden halvleg godt en halv time gammel. En ny hurtig Næstved kontra. Alex Nielsen. Til Thomas Madsen. Tilbage til Alex Nielsen. 2-0 til Næstved. Total passivitet i Vejleforsvaret og Alex Nielsens tredje mål i denne sæson. Næstveds centerforsvar blev flot styret af Jesper Bo Petersen, og Vejlefolkene fik aldrig rigtig kombineret sig igennem. Og så er de tvunget til at forsøge sig med langskud, som her Johnny Mølby. Men tættere på kom Vejle ikke.
og typisk for kampen, sluttede det af med en mistet kontra. Thomas Madsen til Søren Juhl, men det blev ved 2-0 til Næstved.